Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi smadre min skærm. Eller sådan noget. Som man kan se, så har vi nogle våben, som jeg lige skal vise jer. Det første våben er en meget lille pind, og så ja, en, og så har vi en stor pind, så har vi en, jeg ved det ikke, sådan en, man bruger til trash. Så har man, har vi en lille kniv, og så har vi en stor en. Så har vi sådan her, og sådan en sten. Kommer vi hen til det næste level. Så har vi et skateboard, en skruetrækker og en skovl. Og jeg ved ikke lige, hvad det der hedder. Sådan en hammer, og så en kniv, og så en ladder, som er så, ja, og så en crowbar. Så lad os bare begynde, så skal jeg bare lige sætte kameraet. Sådan. Panda. Okay. Så lad os lige starte med det første våben. Den lille pind. Jeg ved ikke, om den kan gøre noget, men... den her slags nerf-ting. Jeg ved ikke, om den vælter den, men lad os lige holde ved den. Lad os lige se, om den virker. Ja, den virker. Nå, virker heller ikke. Så upgrader vi den til en stor pind. Lad os se, om det virker. Men, så. Vi får den igennem her. Åh, jeg er igennem. Sådan der. Så fik vi det her af den. Og så har han ikke kommet den til ud. Så får det ud. Hov, den tager på mig. Så lad os lige sætte den op igen. Så lad os sætte den sådan. At det er lidt svært. At den falder. And sådan der. Ja. Yeah. Så jeg er lige ved at tage ned, man, okay? Så kan vi bare lytte den til dig. Jeg tror ikke, den her den er så god til at smadre skærmen. Det er fast med ledninger.
Det er sikkert. Så er der også upgrade den. Okay. Så nu er vi nede til den her. Måske kan jeg få den. Måske kan jeg tage den og så tage den ud, den der grønne ting. Jeg ved ikke lige, om I kan se den, men jeg vil lige prøve at vise jer den, hvis jeg får den ud. Ej, jeg kan se. Men så man kan stadig klikke på dem. Vi er faktisk strædet af det. Ja. Lige der. Hvem er dig? Har du prøvet på sidste stikker? Og du skal købe det. Jeg sidder også fast på. Jeg sidder også fast på lønner og sådan. Så vores upgrade til den næste. Til en ting, som jeg heller ikke tror, der kan. Jo! Det kunne den. Noget bag i. Jeg skal lige prøve at få den her. Jeg tror heller ikke, den kan, men den laver et ordentligt brug. Så lad os upgrade til den næste. Som er så den her. Jeg ved ikke, om det her kan bruges. Jeg ved ikke, om det her kan bruges. Lad os prøve. Lad os starte med den bløde ende. Jeg tror ikke, men ja, computeren gjorde det rigtig godt. Thank you.
And there's no upgrade. Thank God, eggs are good. Now we know it's a sting. Thank you all, fan making skill. Lige tage den væk. Sådan der. Okay. Som I kan se, så er vi lige nået til næste level. Nu er vi færdige med de bløde ting. Så lad mig lige hente den første ting. Ja, den holder. Okay. Det er så vi her. Det er mit gamle skateboard. Så lad os prøve. Den fik mig til at blive med nogle her. Jeg er ikke så meget, men det kommer til at svige, tror jeg. Den gør ikke noget. Ja, den fik mig lige. Fik mig lige der. Må jeg kende ikke fokus der. Au. Ja, okay guys. Men det er vi skal på. Hvad er det, vi skal på grund af? Der er sådan her side. Ellers er der sådan en her side. Så lad os prøve begge to sider. Lad os starte med at bruge den her. Hvis vi skifter den om til den anden, jeg tror vi kan komme herind.
eller sådan noget. Jeg kan skrue ned af. Så får vi vente til jer. Men vi har også noget vand. Jeg synes godt. Altså, man kan skrue ned af her. Det kan ikke noget værme. Har vi skruet noget? Skruer vi noget mere ud? Jeg håber, mit skærm virker efter det her. Ah! Ja, nu holder den. Nej, hvis jeg skruer den der, så... Hvis jeg skruer den der, så holder den ikke på mere. Ah, så må vi... Så må vi skrue det her. Ja, det her er. Okay, så vi har fået en ud. Til skærmen her. Hey. Lad os se. Okay, så tager vi bare den her side, og så har vi så fået en ting, som jeg ikke lige ved, hvad den er. Jeg tror, det er sådan alt det her. Men lad os lige prøve. Eller vi skal ikke prøve, vi skal gøre det. Vi skal gøre det. Altså, vi skal gøre det. Okay, så er det den sidste her. Så lad os se, hvad der kommer ud for det. Jeg har fået den her sidste. Ja. Okay, det er den her lige om lidt. Og den er. Okay.
Holy crap. It doesn't, altså. Hold on. Kan man ikke tjekke, hvor meget, nå. Okay. Og se. Der er det skærmen. Okay, så tror jeg, det er tid til at upgrade dem. Til skålen. Safety first. Okay, sådan der. Så vi lige bruger den til skærmen nu. Så lad os lige prøve at sådan skovle det ud. Uh-huh.
lige. Hanne. Altså, jeg tror, vi skal upgrade. Okay. Så det næste er sådan en ting, som jeg tror kan holde ved dig faktisk, som er en god ting. Sådan her. Sådan her, så kan man tage den, og så... Hvor var den lige at plukke et stykke af? Nå her. Jeg skal tage den af med den her. Til et mere stykke. Og hvordan? Ja, sådan her. Try this at home. Altså, jeg ved godt, jeg gør det. Jeg ved godt, jeg gør det, men... Ja, jeg ved godt, jeg gør det sådan her. Home, you know. Men stadig. Der går nok mange lager. Hvad ser det her? Nej. Det er bare en bi. Men okay. Prøv at se det her stykke. Jeg kan spørge lidt på den her også.
I'm gonna skip up. Okay. So say harness and hammer. En hammer. Så man kan se. Alltså det var två lager där på. Sådan en sly, skrive. Sup, swipe. Fire lager. Og lige se det her. Prøv at se, hvordan det er at kigge igennem. Det er helt mærkeligt. Og der er et mere lager. Det her. Slags lager. Det er noget, man kan skrue ud. Bare roligt, det er kun 4 igen. Du er en. Så hvad skal det nu gøre? Og så kommer vi herind. Nej, vi har engang en seks. Nu skulle I kunne se hende. Prøv lige at få det ud. Eller kan jeg komme, hvis jeg vil? Se det, men...
nu skår vi bare lidt herude. One sec, lige hurtigt. Hold vent, hurtigt. Okay, nu er jeg tilbage. Sådan den her skotøj her. Det er så meget sikkert. Skift. Okay. Den her. Hey. Men så er det jo godt, vi har de gode våben. Lad os upgrade våben. Okay, så det næste våben er en dolkkniv. Jeg ved ikke om den her kan gå igennem. Det er sådan noget af det. Fik jeg lige sådan her stykke. Ja, det var sikkert bare det samme på de andre med. Okay. Jeg lader det lige. Okay, sådan der. Nu har vi det her. Sådan har sat ud i en skærm. Hvis I ikke ved det, hvordan det ser ud. Ellers jeg troede ikke engang, det så så vildt ud. Jeg troede ikke engang, der var sådan en arm. Og der var sådan 5-6 lager på skærmen. Jeg bruger bare lige hammeren. Okay, som I kan se, så skal jeg lige bruge kniven her. Vent lige. Jeg ved ikke, at det er sådan en slags slang video, men... Så det er sådan noget her, som laver Roblox videoer. Eller... Ja, I ved.
ellers upgrade om. Og jeg er også færdig med at smadre det her. Nu skal vi bare fokus på den. Sådan noget her, som kan lave dig at spille med Roblox. Altså, det gør jeg med en computer, men... Ej. Nå, ja. Det er så grejt børn. Okay. Nu kan I se. Vi har fået et stort våben. Så lad os bare lige... Watch out! Ja, det var måske lige den... ...forkerte... Men det var... Jeg tror ikke så meget, den her kan gøre mig. Hvis lige... Våben. Upgrade. Til en crowbar. Ja, der fik jeg også noget andet jo. Det her, det er ligesom sådan... Vent, prøv lige se om vi kan hakke igen. Jeg får den af. Hvordan? Hvad hvis jeg sådan banker den ind? Jeg ved ikke, hvad det hedder. Ej. Endelig, jeg skal bruge noget. Sådan et her, der er.
skal bare få det på den anden side. Den skærm, den er færdig. Ja. Ja. Hvad siger I så? Sønt, venner. Ej. Du er det? Åh. Ja. Ja. Fordi der er lavet nogle af en side. Hvor er kniven? Der. Gør jeg sådan her. Stadig min skærm, den virker. Ja, det tror jeg faktisk. Hvad tror du? Skriv ned i kommentaren. Okay. Nu er det på tide. Ja, du ser mig fuck min skærm. Fordi... Se. Prøv lige. Den der.